Hej sammen, Magnus fra Dancecraft, og jeg kommer med en lille unboxing. Og det er Emil, der sidder og optager. Og det er en unboxing på Blue Yeti. Simpelthen. Okay, vi åbner bare lige, kan lige se de forskellige sider. Hurtigt. Og så man åbner her. Og vi har begge to fået en. Ja. Du må måske godt bare tale Emil, hvis du har lyst. Men irriterende. Undskyld, hvis kameraet ikke er så godt, men det er fordi det bare er på min iPad. Ja. iPad 2. Tager vi lige den her ud. Du skal lægge den ned. Så hvad? Læg den ned. Og så trækker du bare ud. Jeg har unboxing min nemlig. Ja. Jeg var utålmodig. Ja. Jeg gør ikke den unboxing. Ja, så giver vi lige noget. Nej, det er det ikke. Så er den der stribe tape. Ja. Jeg tager bare lige den her klokkekniv her. Prøv at se, jeg kan få skåret det her ordentligt op. Så jeg prøver at holde den nogenlunde i samme sted, Magnus. Ja, undskyld. Der. Så kan man åbne her, kan man ikke? Jo. Så er der det der kabel fra computer til Yeti. Der er ikke noget software eller noget, man skal installere. Er der ikke? Nej, ej, det er dejligt. Men okay. Så skal vi lige passe lidt på den, så det der min Yeti løfter ned op. Og der har vi den da. Det er for vi trumvirvel, Magnus. Det kan jeg ikke lave. Og der har vi den. hvis jeg bare lige kan få den op, så har vi den. Du skal tage det hele op. Du kan ikke holde på den der. Kan man ikke? Hvordan skal det? Du kan kun holde ude på siden. Du kan, der hvor du holder med dine tommelfinger, Magnus, det kan man ikke. Bare løfte den hele ud af pakken. Det er hele pakken, der er med. Det vil jeg godt, men... Og så vend den på hovedet og gribe den. Ja, okay. Det skal være noget nemmere at gøre sammen. Og så har vi noget af det her på den. Fra Blue. Ja, det er fra Blue. Blue Microphones. Ja, tager vi lige. Okay, prøv lige at holde den der, Magnus. Okay. I kan se de der porte og sådan noget. Det er til jackstick, det er hvor der er små hovedtelefoner. Det store hul i midten er til at sætte mikrofonstand i. Og så det lille USB, det er til computeren. Så skal man lige sådan her væk. Og vent den. Den har jeg væk. Og så har vi egentlig fået opvokset. Så er det bare sådan... Du kan lige kigge lidt, Magnus. Vi skal lige se på de forskellige ting. Ja. Her der kan man lige... Vent den lige længere. Jamen det er bare her, der er det lige til... Nå, sådan her. Værsgo. Så kan jeg nok lidt bedre se. Så det her, det er kun til, hvis I nu har headset i. Og mute-knappen, så muter I mikrofonen, så de ikke kan høre, hvad I siger. Det er godt, hvis man er på Skype eller optager eller sådan noget. Ja. Og her der er der så gain, er det ikke, hvad er det? Er meget høj lyd, det er, hvor høj lyden er, og skarpheden lyden og sådan noget. Og her er der så bare nogle forskellige mønstre på lyden. Indstillinger. Og den står på nu, det er til, du behøver ikke gøre det, man kan jo sige. Ja. Så skal du bare lade med at ryste den. Det er til samtaler, hvis der er to, der sidder og taler i den samme mikrofon. Den næste, prøv lige at på den. Det er, hvis den står midt i en lokal med en mastersnakker. Det er til konferencer og sådan noget. Den næste hedder Cardio Sound, og det er til, den første var faktisk stereo. Det er Cardio Sound, det er, hvis man optager selv til kommentarer og sådan noget, så bliver lyden bedst der, hvis du kører videre til næste. Det er så dual commentary tingen. Så det er sådan set det, der er med den her mikrofon. Nu bliver kameraet lige vendt, nu bliver det rigtig forvirrende. Jeg kan lige sådan der igen. Okay. Så det har været Blue Yeti, og I har set en unboxing af Dancecraft, og det er sådan set det for den her video. Sig farvel. Hej hej. Stop.